Det rørte mig ret meget med de her, selve billederne af hænderne faktisk. At det på en måde var der en følelse af sammenhold i det. Og det er super intimt med hænder. Det fortæller enormt meget om en, hvordan ens hænder ser ud, om de er slidte, om de er, har man en ring på, har man en alt muligt. Om de der mange billeder, mange forskellige hænder i deres private kontekst, berørte mig ret meget. Jeg hedder Benedikte Bjerre, og jeg er billedkunstner og er medvirkende i Berørt-projektet. Så det, som jeg hovedsageligt tænkte på i forbindelse med materialet, har været, hvordan jeg kunne varetage den opgave, at på en gang formidle nogle af de oplevelser, der ligger deri, uden at tage det direkte, når nu det et ikke er min egen oplevelse, så ikke at tage nogen andres, ligesom dem, der har faktisk mistet, eller tage det meget alvorligt, hvad der bliver sagt, men samtidig også forsøge at komme med et, hvad kan man sige, nyt perspektiv, eller nyt er det ikke rigtigt. Det er svært at komme op med noget nyt i den her sammenhæng, men i hvert fald et sådan take på situationen. Og det tror jeg, taket for mig har været den her, altså faktisk skærmene. Der er et skærm i supermarkedet, der er skærm foran mit hoved, de her visirer. Og så er der selvfølgelig mest af alt den computerskærm, som jeg nu i meget højere grad end før lever igennem via Zoom-møder og online talks og online det ene og online det andet, online shopping osv. Altså jeg har selvfølgelig tænkt på computerskærmen som portal i en eller anden grad ind til en anden virkelighed, hvor vi ligesom er sammen inde i den her portal. Altså den her, hvad skal man sige, den måde det digitale rum også har fået sådan en fysikalitet i og med, at jeg føler mig meget mere som, som mig på Zoom eller Skype, end jeg gjorde før corona, fordi jeg er så vant til nu at operere i det felt. Så det ligger meget mere naturligt, så der er sådan en eller anden virtuel oplevelse i det der, som er sådan lidt som at gå ind i den verden, den digitale verden, eller det der, man mødes eller sådan noget. Og det er der selvfølgelig noget af i det her værk. Men faktisk, så har jeg tænkt meget mere på det som en framing, og at det, her, at det er en indramning. Så det her perspektivspørgsmål har egentlig været en væsentlig del af skærmen. Og der er det måske, at man går ind i et perspektiv. Jeg vil gerne lave et værk, som rammesatte en lille bid samfund, man kigger ud på igennem værket. Og at det så samtidig at har den her laptop-effekt, at man går ind i et digitalt rum, som er meget fysisk. Der var sådan et eller andet med det, der gav mening for mig. Skærmen er også en måde at lave en afstand til verden. I coronasammenhæng giver det os adgang til verden, både med computerskærmen og også det, at plexiglasset er der, så vi faktisk kan møde nogen. Men det er jo sådan ligesom, jeg bruger briller, jeg har kontaktlinser på nu. Men når jeg har mine briller på, så føler jeg altid, at der er sådan en meget sådan en afstand til verden, som er helt anderledes, end når jeg ikke har briller på. Og på en måde oplever jeg, at vi under corona har fået overført den fornemmelse til alt. Altså den her, der er lige den der afstand, og der står skærmen bare som sådan hovedmotivet egentlig for mig. Og markerer mange af de ting, som blev beskrevet i det indsamlede materiale fra bidragsyderne, men på forskellige måder. Så distancen, afstand, hvordan man så kommunikerer, hvordan det føles som om, der er noget mellem en og verden, hvordan man ikke kan komme til det, man vil, osv. En ting, der har været meget vanskelig ved at arbejde med det her fagligt, med det her corona som tema, har været, at det jo ikke er noget, der er fysisk manifesteret i særlig meget andet end skærme og markeringer på jorden, og som så er noget af det, jeg har arbejdet med, de her, hvordan danner man markeringen af et intimt rum omkring et menneske, for eksempel. Nu skal vi holde os 2 meter fra hinanden. For måneder siden skulle vi holde os 1,5 meter fra hinanden. Det er noget, der er usynligt. Det er ikke noget, man kan se. De her partikler kommer imod os som en eller anden sådan corona-storm. Det er mere sådan en oplevelse, man har af. Nu er vi lige lidt for tæt. Nu er vi lige lidt for langt fra hinanden. Så de der markeringer er noget sådan usynligt. Ellers er der ligesom ikke nogen sådan fysisk manifestation andet end de her flade sådan, ja, tapestriber og skærmene. Så det var også noget med ligesom at gå ind i arbejdet med, ja, med det forhold. Og så sådan helt vildt lavpraktisk, så ville jeg gerne lave et værk, som ikke havde nogen smitterisiko. Fordi
at som tiden gik, kunne jeg godt se, hvor det bare henad, at det her corona nok ikke rigtig ville gå væk lige med det samme. Så hvis vi i den her sammenhæng lavede udendørs værker, som havde en meget stor overflade, som man ville have tendens til at røre ved, så var der selvfølgelig en smitterisiko forbundet ved det, og det ville være helt hen i vejret. Eller det har i hvert fald ligget ret sådan tydeligt for mig som sådan en praktisk aspekt, det her med faktisk at minimere den fysiske flade, men samtidig maksimere størrelsen, eller at man får en fysisk oplevelse, for det er noget, jeg mangler i de her tider.